7 gange om dagen sejler færgen her til Avanakø. Beboerne på øen sejler gratis frem og tilbage med færgen. Alligevel mener ejer af virksomheden Avanakø Geder og en af øens få erhvervsdrivende, Gitte Sørensen, at færgefarten gør det besværligt at drive erhverv på øen. Når du spørger om den største udfordring ved at være erhvervsdrivende på en ø, så kan jeg ikke svare entydigt, fordi der er flere udfordringer. Og dem, som man nok hurtigst tænker på, det er udfordringerne med logistikken, fordi vi har en færge, vi skal tilpasse. I mit tilfælde, hvor det er turisme, jeg arbejder med, så tilpasse ankomst og afgang af vores gæster og varer, der skal den ene vej og den anden vej. De erhvervsdrivende på Avanakø har en ekstra udgift, som andre erhvervsdrivende ikke skal tage højde for. Det koster nemlig penge hver gang, de skal have fragtet varer til og fra øen. Vi budgetterer med færgeudgifter, der for mit vedkommende er et sted mellem 20.000 og 25.000 om året. Det økonomiske problem har Gitte Sørensen dog en løsning på. Det borgmesteren jo meget simpelt kunne gøre i forhold til at forbedre vores konkurrenceevne på øerne, det ville være at give os fri fragt for materialer fra håndværkere og den slags på øerne. Øudvalgsmedlem i Faaborg Midtfyn Kommune, Anne Merete Mikkelsen, mener ikke, at forslaget er realistisk, som tingene ser ud lige nu. Med det budget, der er i forhold til færgedriften, som Faaborg Midtfyn Kommune får, så kan jeg ikke se, at der pt. Er mulighed for det. Den dyre fragt af varer er ikke et problem, de erhvervsdrivende på Avanakø står alene om. I sidste uge afholdte sammenslutningen af danske småøer i samarbejde med udvalget af småøer en høring på Christiansborg. Her blev det blandt andet diskuteret, om de 27 småøer skal slås sammen til én stor kommune, så de kan løse problemerne i fællesskab. For at sikre, at øerne virkelig sådan kommer i centrum, og man får formuleret en øpolitik, måske skulle man i virkeligheden sætte kurs efter at danne en økommune, bestående af de 27 småøer. Gitte Sørensen er skeptisk over for ideen. Jeg vil meget gerne høre til det område, jeg bor i. Der vil være en masse praktiske ting, man vil kunne klare den vej. Blandt andet vores evindelige snak om færgedrift og så videre. Det ville være meget simpelt, hvis vi kunne samle det. Så det var småøerne, der kørte den debat. Anne Merete Mikkelsen ser heller ikke behov for en stor kommune. Hvor Midtfyn Kommune har småøer, og det skal de da blive ved med at have. Småøer er en del af Danmark, som vi skal være glade for, som vi ikke skal se som et problem.